Velkommen til et nyt Rotary-år 24-25. Mit navn er Karin Olsen, og jeg er guvernør i det her år. I kan ikke forvente, at der kommer skriftlige nyhedsbreve fra mig, men derimod små videoer, produceret af mig, men også af jer. Det får I selvfølgelig hjælp til. Hej, jeg hedder Jytte Wolf Snedorf. Jeg er formand for PR- og brandingudvalget i år. Jeg vil rigtig gerne hjælpe jer i gang med at lave storyboard og manuskript til jeres videoer. Og jeg hedder Philip Flindt. Jeg er zonekoordinator inden for Public Image, og jeg til daglig laver jeg videoer, så det vil jeg meget gerne hjælpe jer med i gang. Og vi vil tilsammen i fremtiden lave nogle online og fysiske workshops med jer omkring det her. Ja, så mangler vi kun at præsentere en til, og det er Maiken Hallingskov fra medlemsudvalget i distriktet. Det handler jo nemlig om at få flere medlemmer og starte nye klubber, og derfor vil vi tre i fællesskab sørge for, at vi kommer godt i gang med det nye år.